Her vil jeg så udlede reaktionshastighedsudtrykket for den her kinetik, det vi kalder ordered binding, altså hvor A binder først og så B. Godt. Så vi starter med vores sædvanlige udtryk her, så måden vi laver produkt på, som er vores reaktionshastighed, det er så K3 gange AB-komplekset, altså AB, begge A og B bundet til en enzym. Det ved vi så. Vi ved ikke, hvad den koncentration er. Men det kan vi så finde gennem steady state. Så måden vi laver EAB på, det er så gennem K2 fra EA og B. Så der er en måde at lave det på. Der er to måder at komme af med det på. Altså vi kan jo lave det, eller vi kan komme af med det ved at lave det om til produkt. Eller vi kan gå tilbage med K-2 til EA bundet og frit B. Og gennem fra steady state antagelsen, det antager vi så er 0, hvor vi løser for den her koncentration. Okay, så er der så et term her, vi ikke kender. Men det kan vi så igen løse med steady state. Der er to måder at lave det på. Vi kan lave det ud fra A plus B her, fri A plus B fra K1. Vi kan også lave det, altså ved at gå tilbage her fra EAB, der går minus 2. Skal vi lige se. Nej, vi laver det fra EAB-komplekset. Og vi kan også lave det, eller vi kan fjerne det ved at gå tilbage her med K-1. Og der, ja, altså det, vi skal bare have EA for at lave det om til frit E plus A. Så det afhænger sådan set ikke af B-koncentrationen. Og ja, vi kan komme af med det også ved at omdanne det, ved at binde B til at lave EAB med K2. Og det afhænger selvfølgelig af B-koncentrationen. Det er 0, siger vi, ud fra steady state, og den løser vi så fra EA-koncentrationen. Får vi det her udtryk, der har vi så det frie enzym, som vi ikke kender, af enzymkoncentrationen. Så det kan vi så finde ud fra udtrykket her. For ja, det enzym, vi tilsætter, startkoncentrationen af det, det kan også være frit enzym. Og det kan være bundet af. Og det der EA-kompleks kan så også binde B. Og det kan vi så løse for E. Og ja, der skal ikke, der skal være almindelig lighedstegn her. Så får vi det her. Og så kan vi så se, hvad vores reaktionshastighed, hvordan den ser ud. Okay, så den ser så sådan her ud. Og vi vil jo gerne have det på en anden måde. I stedet for at skrive det hele ind, så sætter jeg det lige ind automatisk. Så vi vil gerne have det til at ligne det her udtryk, som vi så i forrige slide. Vi har det her udtryk lige nu med forskellige konstanter ABC. Nu er der så flere hele vejen til D, og vi kan relatere det, vi har, til det, vi gerne vil have ved at dividere med B, som vi plejer. Og B nu, det er så de konstanter, der er ganget med A gange B. Okay, så lad os finde de konstanter. Så A, ja, det er så det, vi har for oven.
Vi skal lige have fjernet EA og EB og E0. B, det er så det, der er ganget med A gange B, og det er så igen lidt svært at se i alt det her. Så nu ganger vi det hele igennem i tælleren fra ligning 5. Sådan her, så det er lidt lettere. Så kan vi så B, det er det, der er ganget med AB, det er det her. C, det er det, der er ganget med A. Der har vi to led. Sådan her. D, det er det, der er ganget med B. Og der er et led. Så vi fjerner B her. Og det var D. Og så til sidst E, det er det, der ikke er ganget med nogen af de to koncentrationer, og det er så det her. Sådan her. Og så kan vi så skrive, ja, altså vores kroket. Hvad blev vi enige om? Det var så det A, det vil der med B. Så det er sådan set bare K3. Okay. Og KMB. KMB, det er det, der er ganget med A. Så det er C divideret med B. Det vil sige KMA. Helt divideret med B. Har sådan en, ja, en rimelig simpel form, og til sidst KMAB, det der ikke er ganget med nogen af koncentrationerne, og det er så helt divideret med B. Og den kan vi så simplificere lidt. Sådan her.